Hvordan går det? Fint. Du skal nok få det rigtig godt her. Er du okay? Hvordan har du nu? Hvad skete der lige før? Hallo? Er du okay? Er du okay? Tror du overhovedet, det her vil gå? Jeg tror, hun er alt for syg til det her sted. Hun kan slet ikke. Det skal nok gå. Du skal nok blive rask igen.